Det juridiske rådgivningsteam er jo et projekt, som er lavet mellem Center for Myndighed, Socialpsykiatri og Udsatte Voksne i Aarhus, og så Den Sociale Retshjælp. Og tanken er, at vi tilbyder gratis juridisk rådgivning og gældsrådgivning til de borgere, der er tilknyttet Center for Myndighed og som har brug for det. Min rolle som frivillig, i og med at jeg læser til finansbachelor, så gør det mig til en skidegod gældsmanager. Vi har rigtig, rigtig mange frivillige. Langt de fleste i projektet er frivillige. Studerende og praktikanter, det er jurister, og det er HR-jord, det er finansøkonomer og finansbachelorer, kanoner. Vi har en enkelt socialrådgiver, en statskundskaber og lidt af hvert. Så der er en ret bred faglighed, som samarbejder om at hjælpe, hvor man nu hver sig har nogle kompetencer i forhold til de problemstillinger, vi står på. Det er rart, at man kan se, at man gør en forskel for borgerne. Og jeg startede også som praktikant, og når man så har fulgt klienterne i en lang periode og set, at hvad det er, det har endt med, så er det rart, at okay, så vil man gerne være her og så fortsætte med at hjælpe andre borgere, der står i samme situation.